Det her, det er imod al natur. Free, mand! Okay, okay, okay. No break until the signal. Når man er på ferie, er det altid en god mulighed for at live a little extra. Fordi når man er derhjemme, kan det være svært at huske sig selv på, for så er der vasketøj, og der er madpakker, og der er sengetider, og der er sport. Og når man er ude at rejse, så giver det mulighed for at prøve noget andet, end det man kan i hverdagen. Og det vil vi også prøve den her gang. Den her, det er ikke til mig, vel? Det er til en anden. Det kommer at være 150 meter over marken. Det er så højt oppe, og det ser så vildt ud. Men det er også en vild oplevelse. Okay, don't fall. Oh my god.